står jeg her igen. 2 år efter Blåvandshuk Fyr. Klar til at her om et par timer og køre ud på den fantastiske Dirty Jutland XL rute. Det bliver spændende i år. Ja, ligesom sidste gang. Men lige nu, der skinner solen, og der er pæn vind. Men der skulle jo komme sådan en eller anden koldfront ind over med lidt regn, og det må vi så se, hvad det bliver til. Vi tager det, som det kommer. I år, der har jeg så desværre ikke mit supportklub med, men ja, det bliver nok lidt hårdt, men jeg må jo klare det. Hvordan går det, Bo? Går udmærket. Men diskolys, det kan jeg fandme med dig. Så var jeg selv over i bilen. Så var sådan. Fordi vores gamle iPad, den er jo gammel. Jeg vil komme to. Ja, det er fandme lækkert. Godmorgen. Så er jeg halvvejs. Det vil sige faktisk lidt mere end halvvejs. Vi har kørt 240 km. Der er 220 tilbage. Klokken den er, ja, det er sgu noget senere end sidst jeg kørte det her. Men det går sådan nogenlunde. Benene kan ikke helt følge med. Men det er der ikke så meget at gøre ved. Jeg går ud fra, at her på de sidste 220, der kommer der gang i benene igen. Så det var alt for nu. Jeg melder mig igen lidt senere. Måske en gang i aften, når jeg er i mål. Hasta la vista.
så er der 135 kilometer tilbage. Sletten Strand. Sidst jeg var her, der var jeg ved at dø. Det er jeg ikke i dag, men jeg har trætte ben alligevel. Og nu kaster jeg jo mig ud på det sidste stykke. Og så må vi se, hvornår jeg så lander i Skagen. Så har jeg kørt 360 på den officielle. Jeg mangler lige 100 kilometer. Så kommer jeg op på den officielle 460 og min egen 500. Da jeg kørte her for 2 år siden på stranden, der var jeg kæmpe træt. Nærmest lige ved at besvime. I dag der er det ikke helt så galt. Der er bare ondt i hele kroppen. Men 100 km tilbage. Dejligt. Og vejret er jo perfekt, som man kan se. Hasta la vista. Hvor længe har du været her? Ja. Hvor længe har du været her? Siden kl. 5 i 6. Kom igennem på under 24 timer. Det gik ganske godt. Jeg er lidt træt og øm i kroppen, men jeg er nok klar i morgen igen.